når det ikke alle sammen, men vi tager fat, og så glider vi langsomt over i debat, og jeg vil gerne sige til helt detaljer, I må meget, meget gerne lytte med på nogle af svarene, og måske give en kommentar med på vej i den afsluttende debat. Men det første spørgsmål, vi har fået, det er, Andreas, er det kvindeligt at være på jorden, når man er været i rummet? Ej, det er det heldigvis ikke. Altså, der er jo stadigvæk rigtig også mange spændende ting at lave her. Altså, langt den største del af rumforskningen og rumfart foregår stadig her på jorden. Altså, om det er satellitter, der kredser om jorden, eller om det er rumsonder, der lander på Mars, eller som kredser om kometer længere ude i solsystemet. Altså, de leverer jo rigtig, rigtig mange spændende ting, som giver os en masse viden. Så hvis man er rumfartsingeniør, som jeg ret tidligere, eller rumforsker, så kan man aldrig kede sig på jorden. Men jeg ser lige frem til, at jeg forhåbentlig den kommer i jorden igen. Det håber jeg på. Det håber vi også på dig. Der er sådan et spørg her, at det er klart, at der er utrolig meget opmærksomhed omkring den her fantastisk spændende mission. Er det svært at navigere mellem de mange interesser, som gerne vil have opmærksomhed på din mission efter du har været i rummet? Altså man kan sige, at det er jo en del af jobbet som astronaut at gå ud og formidle det arbejde, vi laver. Og jeg vil sige mere generelt, så synes jeg også, at det er et ansvar, som alle forskere, der tager offentlig støtte, har. Ikke alene for at fortælle, hvad det er, vi bruger penge på, men også for at forklare, hvad det arbejde, vi laver, hvor det går ud på, hvorfor det er så vigtigt, hvorfor bruger vi de her penge på forskning. Og så også for at øge forståelsen for naturvidenskab, fordi naturvidenskab spiller en stor rolle i dag i vores samfund, og det bliver endnu mere vigtigt i fremtiden. Altså nogle af de allerstørste spørgsmål, som vi arbejder med i dag, altså om det er klimaændringer, eller om det er genmodificerede planter, det kræver, at du har et vist niveau, eller en vis forståelse for de naturvidenskabelige og tekniske fag, for at kunne deltage i den debat. Så det er vigtigt, at vi får et højere naturvidenskabelige niveau i samfundet. Så vil Lene Juhl gerne vide, hvor stor er udfordringen med rumskrot? Jamen, det er jo en udfordring med rumskrot. Altså, man kan sige, der er to forskellige typer af rumskrot. Der er det rumskrot, som befinder sig i 400-500-600 km højde, 700-800 km højde, som på et eller andet tidspunkt i fremtiden helt af sig selv falder tilbage til jorden på grund af luftmodstanden. Selvom man er i 400 km højde, hvor rumstationen er, så er der stadig en lille smule luftmodstand, som gør, at man selv falder tilbage. Men selvfølgelig, mens det er i rummet, så udgør det en fare blandt andet for rumstationen, men også for andre satellitter. Der hvor det bliver et rigtig stort problem, det er, når man kommer op over 1000 km op f.eks. i geostationære højde, hvor alle vores tilknytningssatellitter er. Når man først er deroppe, så kommer man aldrig tilbage. Og det er også noget, vi er opmærksom på nu, og derfor så, hvis du simpelthen sat det i rummet, som skal f.eks. i geostationære højde, så skal man have en plan for, hvad man gør efterfølgende, når satellitens levetid er over. Altså, så skal man enten sende den tilbage ned gennem jorden, der er atmosfære som brænder op, eller skal den ud i dagen ordentligt længere. Men jo, vi bruger også kræfter på at prøve at finde ud af, hvilke muligheder vi har for at kunne komme af med noget af det rumskrot, som er der i gang. Yes. Så er der et spørgsmål, som jeg synes, vi skal udfylde. Christian Petersen, det er Jules Place, der sidder der. Du har spurgt om noget med universiteter og myndigheder og optimal udnyttelse af situationen her, Jacob. Prøv lige at sætte to ord på, inden Andreas skal svare. Ja, der er meget fokus. Ja, Christian Pedersen, direktør for D2 Space. Der har været meget fokus på udviklingsforhold, og ikke mindst det gode potentiale er for vækst og arbejdspladser, og det er fuldstændig det er vigtigt. Så mit spørgsmål er måske snart, hvordan kan vi på universiteterne i samarbejde med virksomheder og med myndigheder bedst bidrage til at løfte det her store potentiale? Andreas, en kommentar til det. Og det har de har to folkespolitikere garanteret også, og det er nemlig tilbage til det. Jamen altså, i bund og grund, så altså, det er jo et spørgsmål om at give de studerende en mulighed for at se, at de har noget arbejde bagefter. Altså, der er jo ingen som selvom rumfart er utrolig
spændende. Hvis man gerne vil ud i industrien, så kræver det også, at der er muligheder, efter man har færdiggjort sin uddannelse. Jeg er svært ved at se, hvorfor man ikke skulle blive eller være interesseret af rumfart, fordi jeg synes selv, det er det mest spændende fag. Og det tror jeg egentlig også, at der er rigtig, rigtig mange, der gør. Altså det jeg møder, når jeg kommer ud på skoler og gymnasier, det er, at der er en kæmpe interesse blandt børn og unge. Og nu betyder det ikke, at de skal alle sammen skulle blive rumforskere og rumfartsingeniører, men altså bare det, at vi ligesom åbner døren til den naturvidenskabelige verden for dem, så de bliver interesseret i det. Så forhåbentlig så spreder den interesse sig til de andre naturvidenskabelige fag, og så får vi flere ingeniører og flere forskere i fremtiden. Men hvad kan man gøre? Ja, jeg vil gerne sige, og det tror jeg, de fleste herinde ved, jeg synes, du har gjort en kæmpe indsats, og jeg synes også, der er grund til at kvittere for i dag. Du har, siden du næsten har landet på jorden igen efter en lille kort pause, så har du rejst landet tyndt, og jeg så blandt den del land, jeg bor, der har du sågar mødt en 0. klasse. Så vi har i hvert fald fået lidt sprøjt med stress fra starten. Så nu har vi ikke brugt mange kræfter, og derfor, når vi nu har haft en øget tilgang til latex-fagene her ved kvote 2, så tror jeg, at afgjort, det spiller en rolle, så du er godt til det, og tror jeg, at tage en del af jer for, at vi forhåbentlig er på rette vej. Ja, det håber jeg. Ja. Godt, vi springer helt andet sted ikke, fordi der er sikkert mange af os, der har læst, at du blev højere de få dage, du var i rummet. Hvad kan det forklare sig? Ja, det er desværre ikke noget, som jeg stadigvæk er. Så snart jeg lander, så vil jeg tilbage til min normale højde. Men jo, altså, så snart man er vægtløs i rummet, så man kan sige, det pres, som tyngdekraften normalt sætter på os, ikke, og som ligesom holder sammen på os, det forsvinder. Og så udvider bundgraden sig. Og jeg voksede i de 10 dage, jeg var der, måske med omkring 3 cm i højden. Altså det er brugt i dag, men... Ja, ja. Noget af det samme, det sker her på jorden, hver gang vi lægger os ned og sover. Det er bare ikke helt så ekstremt, men altså, hvis vi målte os, inden vi stod op om morgenen, så var vi måske også helt op til 1 cm højere. Men så snart vi står op igen, så synker vi sammen. Der er så det, at... Jeg konkluderer, at de højere med stille sover længere, de står op igen. Nej. Men der er så nogle astronauter, der vokser helt op til 6 eller 7 cm højere, og det kan være et problem. Så derfor er en af de ting, jeg testede derop, det var også sådan en, det vi kalder en skinsyg, det er noget, der minder om en dykkerdragt, men som forsøger at sætte et pres eller holde sammen på kraft, så vi ikke vokser helt så meget. Så er der et spørgsmål her, som jeg knap forstår, og jeg har ikke mødt før, men det er Mikkel, som spørger, hvor mange sekunder yngre tror du, du er blevet, da du på det rumrejse? Jamen det er jo fordi... Så er det jo ældre, der kom ned. Altså det er jo, det har at gøre med Einsteins relativitetsteori, der siger, at tiden er afhængig af den fart, man har. Så når man kredser om jorden med 28.000 km i timen, jamen så ændrer tiden sig. Så jo, man kan regne, jeg ved det ikke, det er jo, altså der er tale om nanosekunder, sikkert eller mikrosekunder, så det er desværre ikke, man må sige, det spiller ikke en stor rolle for os mennesker, men det er jo ikke noget, man kan ignorere, når der kommer til for eksempel satellitnavigation, altså GPS og Galileo, vores europæiske svar til GPS. Der er det et krav, at du tager højde for de her ændringer i tiden, som satellitterne oplever. For ellers ville de måle her på jorden ikke være nøjagtigt nok. Så Einsteins relativitetsteori spiller en meget, meget stor rolle, især inden for satellitnavigation. Så er det her spørg, var det svært at sove, når man svært rundt deroppe? Altså, jeg har hørt om astronauter, der har sagt, at de skulle vende sig til at sove i rummet. Der er mange, der har sagt, at de savnede fornemmelsen af at ligge i en seng, eller savnede fornemmelsen af en hovedpude. Men min mission, den var så tilpakket, også fordi, at den blev forkortet fra 10 dage til kun 8 dage på rumstationen. Så jeg havde 10 dages arbejde resten på 8 dage. Så jeg havde det meget, meget travlt, og så snart jeg lukkede øjnene, så faldt jeg i søvn med det samme. Så jeg havde egentlig ikke nogen problemer med at sove. Men der gik så også glip af noget andet, fordi når man er ude i rummet, så oplever man et højere strålingsniveau. Og der er også mange høje, eller parti,
partikler med højere energi, altså kosmisk stråling f.eks. Når man lukker øjnene, så kan man se de her partikler ramme netheden, og så skaber sådan et lysglimt i øjet, selvom man har lukket øjnene. Og det er typisk noget, man oplever, mens man ligger og prøver at falde i søvn med lukkede øjne, men fordi jeg faldt i søvn med det samme, så oplevede det her. Andreas Petersen, hvor sidder du? Andreas, prøv lige at spørge på de spørgsmål med energi. Man ved, at der findes nogle helium 3 reserver på månens overflade, og man ved, at man kan udnytte det til energi i fremtiden. Er der noget forskning på det nu, og vil der være mulighed for at udnytte det i den nære fremtid, eller skal vi langt ud i fremtiden for det skal? Altså, så vidt jeg ved, altså det vi taler om, det er ja, de her ressourcer af helium, som man kan bruge i fusionsreaktorer. Problemet er bare, at vi har ikke en fusionsreaktor i dag, så indtil vi har den, så kan vi ikke bruge de ressourcer til så meget. Ja, altså fusionsreaktorer, det er jo noget, som vi forsøger at udvikle gennem ITER, eller ITE er den her internationale konsortium, som skal forsøge at udvikle en reaktor, som står nede i Frankrig. Og hvis det en dag, eller hvis vi en dag får den her teknologi, ja, så kunne man godt forestille sig, at man kunne bruge de her ressourcer på månen. Men vi er stadig, desværre stadigvæk meget langt fra at have sådan en fusionsreaktor. Det bliver det tekniske med det her en anden karakter, for du har åbenbart skabt interesse for din Mars-ekspedition. Og der spørger også efter, hvilke tekniske udfordringer skal det løses, for det overhovedet er muligt? Uha, altså for at komme til Mars, der skal vi selvfølgelig have en masse teknologi. Altså nu vil jeg starte med at sige, at den største udfordring er jo nok det politiske. Altså vi mangler en politisk beslutning om at tage til Mars, fordi når det kommer til teknologi... Altså det skal være kendt, hvis det er udviklet på månen. Ja, altså vi er tættere i dag på en bemandet mission til Mars, end vi var i starten af 60'erne på en bemandet mission til månen. Så vi kan sagtens gøre det, men faktum er, at i dag har vi ikke en raket, der er kraftig nok til at sende mennesker til Mars. Vi har heller ikke den teknologi, som skal gøre det muligt at lande sådan en stor kapsel eller bosbud på overfladen af Mars. Vi har heller ikke det, der skal gøre det muligt for ligesom at overleve i halvandet år på Mars. Så alt det her, det er teknologi, som skal bygges. Det betyder ikke, at vi ikke kan gøre det. Det kan vi sagtens. Vi ved, hvad der skal til. Men det skal stadigvæk bygges og udvikles. Så skal vi også have løst nogle problemer omkring stråling, for eksempel. Altså, de er udsat for et højere strålingsniveau på sådan en 3-års mission til Mars. Men jeg mener, det er noget, vi sagtens kan løse, hvis vi beslutter os for det. Det, der er meget spændende i øjeblikket, det er, at vi er gået i gang med at diskutere, hvad der skal komme efter rumstationen. Altså rumstationen fortsætter i hvert fald til 2024, muligvis til 2028. I 2028 så vil de ældste moduler være 30 år gamle, og så mener vi, det er tid til at sende dem på pension. Men selvom der er mange år, både til 2024 og 2028, så er det tid til, at diskutere, hvad skal komme efter, for det tager lang tid at bygge den her teknologi. Og der i øjeblikket, der kigger vi på forskellige muligheder. Altså det kunne være at sende mennesker tilbage til månen og bygge f.eks. en base på månen, hvor vi kan sende forskere til et halvt eller et år gang, ligesom vi gør i dag på Antarktis nede i Sydpolen. Vi taler om at måske sende mennesker direkte til Mars, og så kigger vi også på muligheden for måske at have en rumstation kredsløb om månen eller kredsløb om et andet punkt i rummet. Så der er ikke blevet taget nogen beslutning endnu om, hvad der skal komme efter rumstationen. Men det er noget, vi diskuterer. Det er også derfor, det er svært at sige om, hvornår man kunne se mennesker på Mars. Fordi hvis vi beslutter os at sende mennesker til Mars, altså hvis det bliver det næste projekt efter rumstationen, så kunne det allerede ske inden for måske 25 år. Men hvis vi vælger først at vende tilbage til månen, og derefter rejse til Mars, jamen, så kan det godt blive først om måske 40-50 år. Ja, det er jo stadigvæk klart. Ja, det. Jeg vender mig lidt mod panelet, fordi nu kommer der et spørgsmål, hvor jeg stiller dig, Andreas, men jeg vil gerne følge op i panelet, og i hvert fald måske Dansk Industri, fordi der bliver nemlig her spurgt, hvor ser du de største forretningsmuligheder i relation til det niveau, som vi er rent rumindustri i Danmark i øjeblikket? Altså noget, som jeg blev mærke i, det var det, som Peter Slot sagde før, at rumfart
sige, en trekant, hvor der både er forskning, industri og myndighedsvaretagelse. Og det er også derfor, at det er sådan et vigtigt område, fordi der er både den forskningsmæssige side, så er der den erhvervsmæssige side, og så er der så også alle de myndighedsopgaver, som vi kan løse. Rumfart spiller i dag allerede en stor rolle, men den her rolle vil blive endnu vigtigere i fremtiden. Altså jeg mener, på mange måder så er rumfart blevet en del af vores infrastruktur i dag. Altså hvis du kigger på satellitnavigation, altså det er noget, som vi bruger til daglig uden at være klar over det. Altså hvor mange, når de tænder for deres mobiltelefon for at se, hvor de er, tænker på, at det er signaler, de modtager fra satellitter. Så det er en del af vores infrastruktur. Der er flere områder, hvor det vil blive vigtigere i fremtiden. Så der er, jeg vil sige, næsten ubegrænsede muligheder. Det er kun et spørgsmål om at slå fantasien fri. Rikke B. Larsen, har man tilstrækkelig fantasi i dansk industri? Ja, bestemt. Jeg tror, at der er noget vigtigt her. To ting lidt mere frem. Ja, undskyld. Når vi nu taler upstream og downstream, så hænger det sammen. Det mener jeg også Peter Stop og inde på i sin tale. Således at man kan høre til, at vi kan lave downstream, men vi også kan lave upstream. Og der er faktisk flere virksomheder, Terna for eksempel, der både har forretningsbygning på downstream og på upstream. Så det skal ikke sådan skille for mig, hvad det er. Men for at være med i upstream, så er det vigtigt med budgettet, som Morten Bødskov og jeg, der er ved inspekt, er inde på, at der kan virksomheder ikke selv begynde at lave institutter, instrumenter, styringsmekanismer. Gomspace er en af de få, der har prøvet det selv, fordi de startede som sådan en studenterprojekt, som har været så. Men man skal have et budget til at være med i de teknologiudviklingsprogrammer, der er i ISA. Når man så ser på det, så udvikler de alle verdens forskellige teknologier. Og her mener jeg så pointen er, at hvis man tager udgangspunkt i noget af det, de er gode til her i landet i forvejen. Det var helt trodsigt at begynde at sige, jamen så skifter vi lige over i alle mulige andre programsegmenter, hvor vi så skal til at starte på en barmark. Inden for jordobservation, der er der mange interessenter, også på myndighedssiden inden for jordobservation, og vi har mange virksomheder, der lyder til det. Men hvis jeg fx tager sådan noget som kommunikation, Arctis, så har vi også en del virksomheder, vi har en del, der bruger de data, der kommer ud af det bagefter, så prøver man at sætte sig på. Nå. Så er det det med downstream-siden. Det er i virkeligheden ikke der, hvor det er helt afgørende at få noget ud af det, at vi er med i ISA-programmet. Der er nogle aktiviteter, hvor det flyder af at være med i den europæiske organisationsprogram. Her er det et spørgsmål om at være opmærksom på det. Og det tror jeg faktisk, at Peter Slot, han arbejder med, det er sådan set at få både ministerier og alle deres styrelser til at være opmærksom på, at det kan egentlig godt være, at vi bruger noget satellitbåndet og ruminfrastruktur til at styre de ting, vi gør i dag. Og selv den opgave at få det frem, jamen det er rigtigt. Ja, vi bruger det, det kan være, der er nye muligheder, der kan være, at flyde på noget innovation, men det kan gøre det endnu bedre i det. Så er man jo det kan ovenikøbet være, at der er en del af de danske private rådgiverfirmaer, som er typisk downstream bruger. Altså det er Rambo, Kone, Minimax, jeg taler om den type, det er HI Græs, som vi sker her i dag. Altså vi har en række af dem, der også er gode til. Men det er således, at det er lidt det, Peter, det går ud på, at nu er det placeret i Udlands- og Forskningsministeriet, men det er rigtig meget, at sige, at der er jo 7-8-9 ministerier, som det virkelig handler om, og det er for alle kræfter samlet, uanset hvor det er placeret. Det er også det, du sagde i den dag. Ja, nu er det næsten synd, at de andre ministerier er ikke nødvendigvis er repræsenteret, fordi det er ikke os alene. Men en hel del af det potentiale, som jeg nu valgte at snakke mest om, downstream, og det, som Richard nu også er inde på i forhold til, hvad myndighederne kan efterspørge af ydelser, eller hvad industrien kan tilbyde af ydelser. Det er jo noget, som ligger inde
til det der med, hvis jeg bor på universiteter og virksomheder, så vil jeg snakke lidt om, hvad Christian spurgte til. Altså jeg synes jo i virkeligheden, at EU godt kommer på vej selv med det samarbejde, de har med Termo omkring vaccine og sådan, som jo er et avanceret udviklingsprojekt, som viser vejen på samarbejde mellem universiteter og virksomheder. Det er så på teknologisiden nu. Mens Comspace, det er jo, altså det konceptet i jeres, det er jo at udvikle billige satellitter, som kan producere data, som kan anvendes til dagsfilm. Men igen, det startede, og der er det eneste, jeg er enig med dig i alt det her, men der er en ting, jeg ikke, som i hvert fald skal sige, det er, at i virkeligheden så er succeshistorien omkring Comspace, det er jo netop, at det er meget, meget få mennesker og nogle studenter, på Aalborg Universitet, der i sin tid startede det her. Og det siger noget om, ikke bare hvordan rumteknologien i Danmark kan udvikle sig, men det er også en illustration af, hvordan det rent faktisk sker internationalt i dag. Og det er noget, det jeg også prøver at sige, som jeg snakker for det. Altså rumsektor og rumvirksomheder, vi skal passe meget på ikke at gå rundt og så lige sætte stempler på nogle få virksomheder, og så sige, så er det dem, vi satser på. Man kan se internationalt, der bliver mere og mere andre typer af virksomheder, der breder sig ind over det, vi kalder for rummet. Jeg vil bare sige Google, nu er det sådan et ekstremt tilfælde, men det er ikke så kompliceret. Altså Gunspaces teknologi, med alt respekt, er ikke så ekstremt kompliceret, og ikke hvis du mindre så opnår store mål med enkelte teknologier. Så hvor man før i tiden skulle igennem en lang række kvalitetsvurderinger og sorteringsmekanismer og måske også i den store konkurrence ved en navn og sorteringsmekanismer de store lande, store lande, så røg nogle ting væk. Fremtiden, der bliver det nemmere for små, tror jeg. To korte bemærkninger. Først om Bødskov og så med Duls. Ja, altså jeg tror jo, mange af de her svar kommer forhåbentlig i den strategi, som kommer. Jeg tror, at en øvelse kunne måske være at undlade at gøre mere kompliceret, end det godt er. Altså, også der har haft lidt med myndigheder godt før, vi kan se alle advarselstrammer med blinken og ni forskellige ministerier, der er involveret i udarbejdelsen af strategi. Så ja, du har min fulde opbakning, og Socialdemokratiet fulde opbakning til at få bukket alle de knuder over, der skal bukkes over her. Det tror jeg er punkt 1. Dernæst tror jeg punkt 2, at det er vel mellem vores uddannelsesinstitutioner og så erhvervslivet, at man skal have forstærket samarbejde, og hvor man i forlængelse af det, du siger, måske skulle, uden at vide, hvordan det sådan foregår i detaljen, men måske skulle fokusere lidt mere på at gribe de talenter, som man kan se, der er, og så se, hvordan man kan give dem bedre vækst, apropos det, der sker for Aalborg Universitet. Og så tror jeg, at meget måske kommer af sig selv, og så prøve ud fra det at styrke det offentlige og private samarbejde i området maksimalt. Det tror jeg kunne bare være tre punkter til, hvordan det super det sikkert er om den måde. Det er spændende. Hvis Bruks, kort bemærkning. Ja, uden at lære alle referencerne til det, der er sagt, så er det meget vigtigt, synes jeg, at vi tænker på, at der skal være plads til innovation, der skal være plads til nye ting. Og den måde, vi organiserer på, vi kan også se nye hurtigt, og det tager det turagtigt. Jeg synes ikke, vi skal kigge til Norge. Norge er i vores bog alt for knaldet økonomisk, og jeg tror ikke på, at vi vil komme i Norge. Jeg tror på, at vi vil komme i England, hvor der er mere åbenhed for, at de nye ting kommer fra forskellige mennesker. Tak for det. Der er faktisk en række spørgsmål omkring din uddannelse, og det har vi været omkring. Og der vil jeg meget gerne spørge i hvert fald de to politikere, hvad vi gør, fordi vi har det på selv behov at få endnu flere mennesker til at blive ingeniører i det hele taget inden for området. Og der er jeg også for, at du har været meget omkring. Så i stedet for at stille nogle af de spørgsmål, jeg sidder her og spørger, er det således, at når I har været en tur i rummet, er der sådan en forpligtelse til at tage rundt og fortælle om oplevelsen, sådan, også med et specielt bestemt budskab? Jeg vil sige, det jeg formidler, det er en del af vores job. Det er helt sikkert. Normalt der har vi så omkring 10% års tid til at formidle, altså det er enten i interviews eller til rundt på skole osv. Men så i den periode, lige efter missionen, altså vil sige de 6-9 måneder efter missionen,
der har vi så meget tid, som vi har behov for. Altså der er første prioritet, det at komme ud af familien. Det er derfor, man har set, hvad jeg lige gør, når jeg er med de seneste måneder. Helt sikkert, det er det. Hvor langt er du på turnéplanen? Den er ved at være færdig. Jeg bliver, ja, starten af juni, der er det midten af juni, der er det overstået. Så er mine, man kan sige, 9 måneder oppe, og så er det mest af gerne, at jeg kommer tilbage og laver noget arbejde for dem. Men apropos de spørgsmål, der er nu stillet om uddannelse, Jakob Engel Schmidt og Morten Bødskov, Andreas har gjort sit på universitetet, og vi gør rigtig meget, fordi man ved det der beskæftigelse. Jeg har rigtig meget gøre herfra. Vi kan skubbe udviklingen, men det skal vi gøre gennem rollen, det skal vi gøre gennem det, at han nu spejler sig ind. Jeg synes, det er den indsats for entreprenørskab gør, at øge lysten til at skabe virksomheder, blandt studerende er et godt forbillede. For 5 år siden spurgte man danskere, hvor mange af jer synes, det kunne være spændende at have en virksomhed. Det var rigtig mange, der synes, at startede det. Hvor mange af jer har lyst til at gøre det? Det var faktisk svært, at der havde finansbilen mudrede på vores. Det var faktisk kun spændende, at der var færre, der havde lyst til at starte det. Så blev vi egentlig bredt politisk enige om, at vi var nok nødt til at gøre noget af det. Fordi vi integrerer entreprenørskab sammen i vores uddannelsessystem. Når man spørger de unge danskere i dag, så kan næsten være tredje, der siger, jeg kunne faktisk godt forestille mig på et tidspunkt, at ude starte en egen virksomhed skabe en egen job. Andreas har jo en fantastisk rolle med. Men det handler også om at putte billeder og drømme og håb på nogle af de nogle gange lidt tunge naturvidenskabelige term, vi prøver at overbevise folk om, at de skal engagere sig i. Og det er jo det, vi forhåbentlig kan være med til. Og så bare en kort kommentar, som vi taler om før, i forhold til vækststrategi. Jeg tror også, at vækststrategien skal kigge lidt på, hvordan man så kan udmønte og binde tæt sammen også de innovationsmiljøer, der ligger tæt på vores universitet. At få skubbet de projekter ud, som dybest set ikke har noget med teknik og innovation at gøre, men sådan set bare følge op og så satse på det, der virkelig har noget med den sunde og anvendte forskning at gøre. Men det var ret arbejde. Morten, havde du en bemærkning? Ja, det har jeg. Man skal aldrig nogensinde spørge politikeren, om jeg vil have ordet, så... Men du får kun 30 sekunder. Ja, det er klart. Nej, men jeg tror, punkt 1, så håber jeg, at den strategi, der kommer nu, at der kan man blive enige om i hvert fald ikke et bundniveau af, hvad der skal være af forskning for uddannelsesmuligheder og ressourcer på det område. Det tror jeg er meget vigtigt, fordi som sagt, det er her, det kommer til at smide hen over regeringsskiftet og andet. Og så har vi jo haft en dag i fordragelighed, men det er klart, at når man fra regeringens side vælger at spare 40 gange så meget, som det giver til ESA lige nu på uddannelse og forskning de næste 3 år, så er det klart, så er min holdning at følge ind, at det kan man jo ikke gøre uden arm på en spilspillere. Det er derfor, vi er uenige i det, fordi vi mener, at vi kunne se, at det løft, der er givet til uddannelse og forskningsområdet gennem de senere år, har været med til at skabe, kan man sige, nye vækstmuligheder i Danmark. Og hvis man skal understøtte det enorme potentiale, der er her, så tror jeg, nej, Jacob, for et ord. Jeg bliver lidt for en finanslov her. Torben, Andreas Lindhardt. Ja, det er bare en god bemærkning, som vi kunne gøre også. Altså en ting, jeg tror, der er rigtig, rigtig vigtigt, det er, at vi kigger helt ned i grundskolen. Der er ingen enkelt i dansk, som vi mener, at det skal være faglærer. Vi har brug for det faglærer. Dels selvfølgelig for at få fyldt hullet op i forhold til, at de faglærer vil komme til mange fremadrettet. Det er rent faktisk også, fordi vi skal ud og spørge industrivirksomheden i Danmark. De bedste ingeniører, vi har, dem, der har været faglærte først, fordi de forstår sammenhængen mellem teori og praksis. Så vi skal have gjort flere faglærte, have fået flere unge i gang med at blive faglærte, og få flere faglærte i gang med at blive ingeniører. Hvad gør vi så det? Jamen, der er i hvert fald nogle barriere, der skal nedbrudt, og det er den anden måde igennem at få DTU til samarbejde omkring os. Vi skal være bedre til at introducere ingeniøruddannelserne til de faglærte også. Vi giver nærmere undersøgelse blandt vores lærlinge, når de er ved at være færdiguddannet. Der er faktisk ikke rigtig mange af dem, der fravælger ingeniøruddannelserne, fordi de tror, de kan magte. Og når de så rent faktisk finder ud af, at de kan ikke også, vi laver nogle forsøg sammen med Aalborg Universitet, hvor vi introducerer dem til erhvervsuddannelsen til ingeniøruddannelsen over 2 døgn, hvor vi har sendt dem sammen med ingeniøruddannelsen. Giver dem en indsigt, at de kan rent faktisk godt magte det her, så fører vi nogle år til ingeniøruddannelsen. Det tror vi på vejen frem. Men vi er nødt til at starte helt fra den af, og vi er nødt til at styrke vejledningen helt op i systemet, fordi de unge i dag er ikke, hvad erhvervsuddannelsen er, så de fravælger det. Så har der automatisk standardvalg, der er den næste, den anden vej, vi skal gå.
Jakob, så er det alvorligt ment 15 sekunder. Og der vil jeg faktisk bare erklære mig fuldstændig enig med min kollega, hvordan jeg skulle tale. Det også, så er det jo. Nej, man har jo lavet en mulighed for at sætte en faglig uddannelse med en studentereksamen. Ny EUX, men jeg er rigtig stolt af at arbejde med før på Transport. Der giver muligheden for, at man både kan lære noget med hænder, og når man så er færdig med brugen, så kan man faktisk komme direkte ind i uddannelsessystemet. Det er det ret store forventning til. Det tror jeg også, det er hårdt til. Okay, det var jo. Sådan. Vi fortsætter med uddannelse. Vi fortsætter med uddannelse, Andreas, fordi det står nemlig i dit tilfælde, var det således, at du blev vist målrettet din uddannelse, for at blive astronaut i denne dag? Ja, både ja og nej. Altså, der er jo ikke noget krav om, at man er rumfartsingeniør. Eller det er ikke et krav, at man starter som rumfartsingeniør for at blive astronaut. Altså i dag, så halvdelen af alle astronauter kommer stadigvæk med en baggrund, typisk som piloter fra militæret. Og så den anden halvdel er en blanding af ingeniører, forskere og lærer. Men jeg var godt klar over, at chancen for at blive astronaut var minimal. Men alligevel så var min interesse for rumfart så stor, at jeg gerne ville arbejde med det, selvom jeg kunne blive astronaut. Og derfor valgte jeg så at blive rumfartsingeniør, fordi så kunne det i hvert fald være med til at bygge satellitter og rumsonder og arbejde med rumfart, selvom jeg ikke selv kunne blive astronaut. Jeg var bare sådan, at det lykkedes så også at blive astronaut. Ej, ikke det, jeg vil sige, du var jo virkelig, virkelig opdraget. Fordi da vi havde hele søgningsprocessen, der krævede vi jo visse forudsætninger, hvilket man lavede på det. Og da vi havde deadline i Danmark, der var du ikke færdig, du sagde i Texas, så søgte vi direkte til ESA, og så kom du med i aller sidste omgang, det var uddannelsesperioden. Så det er selvfølgelig meget glad for. Men målrettet dig, du har nået din mulighed, du har nået dine ønsker i første omgang i hvert fald, og der er der meget fokus på, hvordan var det, at du sagde det inden, og du blev slut ud i morgen. Her er fint at spørge, hvordan var det, at komme tilbage? Kig til af sig selv. Ja, altså rejsen tilbage er den vildeste rute tilbage, tror man overhovedet kan forestille sig. Det er det. Især i Soyuz-fartøjet, eller Soyuz-kapsen. Den har jo ikke vinger, ligesom f.eks. den amerikanske rumfærge, der lander ligesom en flyvemaskine. Så Soyuz-kapsen, den falder ned gennem atmosfæren, og så bruger man så en faldskærm. Så efter man er kommet ned, eller efter man er begyndt ned stigningen, så sidder man og venter på, at det er 10 km højde, så får der den her faldskærm slå ud. Og når man når den i 10 km højde, der flyver man stadig med 400 km i timen. Jeg tror, det er endda 800 km i timen. Og når man får en flaske med den her sted, så er det altså meget, meget, meget voldsomt, og kapslen begynder at svinge frem og tilbage og op og ned. Og så i et forsøg på at stabilisere den her meget dynamiske proces, der begynder man så også at rotere kapslen med 13,5 grader i sekundet. Så man sidder derinde og bliver svunget frem og tilbage, samtidig med at man spinder sig. Så det er en vildt god tilbagetur. Og så sidder man så ellers og venter på, at man rammer jorden. Og det gør man altså med et krav. Jeg husker klart, at for mig, der føles som om, vi ramte jorden to gange, men jeg tror faktisk, at første gang, det var de her landingsraketter, der blev tændt i en højde på 1 meter over jorden. Og selvom vi kalder dem soft landing engines, så er de altså ikke særlig soft. For den opbremsning, den er så kraftig, at jeg tror på det tidspunkt, at vi havde ramt jorden, men så faldt vi sådan den sidste meter og ramte jorden. Så er det, jeg spørger om, hvad er man med i kufferten, når man rejser 10 dage ud i rummet? Jamen for heldigvis, så er det jo ISA og NASA og Rusland, som står for størstedelen af pakningen. Altså de sørger for tøj og mad og så videre. Så har vi så hver især mulighed for at tage 1,5 kilo af personlige ejendele med. Og det er jo ikke meget, så det er jo billeder af familie og venner og sådan nogle personlige små ting. Altså jeg tog en baseballkasket med, jeg tog nogle Lego-figurer og sådan nogle andre små ting. Så er det så Sten Vognsen, der spørger, bliver man mere religiøs af at være tur i rummet? Det tror jeg er meget individuelt. Altså, astronauter er jo ligesom mennesker generelt jo meget anderledes. Der er jo alle typer for astronauter, der er religiøse. Astronauter, der er astronauter, der ikke er så religiøse. Man får. Det jeg kan sige i hvert fald personligt, det er, at jeg fik en kæmpe oplevelse af at være i rummet. Altså jeg vil sammenligne det med sådan en
rejse, man tager, når man er måske 20 eller 21 år, og man tager til Afrika eller Sydamerika og rejser rundt i flere måneder eller et halvt år med en rygsæk, så kommer man tilbage med nogle kæmpe oplevelser. Man er blevet rigere menneske, man har fået et nyt syn på andre lande, andre kulturer, andre mennesker. Det her er så en ekstrem version af det, men på samme måde er jeg kommet tilbage med en masse oplevelser. Jeg er blevet et rigere menneske, men jeg er stadigvæk altså i bund og grund den samme person, som en jeg tror stadig. Religiøs eller ej? Hvor mange gange har du været det? Det har jeg ikke. Det er en af de ting, vi ikke har brug for rumpersonen, det er et bad. Russerne forsøgte sig, eller sovjeterne forsøgte sig med et bad tilbage i under Mir, men det fungerede bare ikke særlig godt. De her små vanddrupper, de får sådan set bare rundt af sig. Og det hjalp ikke så meget, fordi det er noget vand, der løber af kroppen, at det ligesom tager snavsen med sig. Så man kan ligesom væk fra at have et bad, og nu bruger vi så bare vådservietter eller håndklæder, som vi kan gøre lidt våde med vand, og så tager vi os selv og bare en truck of wash. Lidt spus. Det var det gerne. Jeg selv håndværker, og jeg har aldrig haft gode karakterer. Ja, det var ikke en god karakter, men... Nej, det er ikke en god karakter. Og det er også derfor, at jeg er chef og ikke specialist. Vi har brug for alle dem med de gode karakterer, men vi har også brug for de andre. Og det, jeg synes, der er et problem, det er, at ingeniøruddannelsen lige bliver med ikke gjort på sådan en måde, man kun kigger på de allerbedste, og de andre, de synes, det er nødt, og det er så højt. Det synes jeg er et stort problem. Man skal endelig ikke være lige for til, det skal man også. Men det synes jeg er et meget stort problem. Når man hører de unge mennesker, så ser jeg, at det er nørdet, vi er lige til at forskelle dem. Og der er mange af dem, man godt kunne have trukket ind i det, hvis at der er andre veje til at blive ingeniør også, end man er det bedste karakter. Torben, du sidder med her. Jamen, jeg er helt enig, altså. Jakob sagde, at nu før jeg ved, så det bliver rigtig, rigtig tilfreds med. Det man kan sige helt generelt, det er, at nu er der mange af vores folk, der faktisk også får en god karakter. Det betyder ikke altid, at de har nogle gode karakterer fra grundskolen af, fordi at man må også sige, at den måde, som grundskolen underviser på i dag i matematik i dag, for eksempel, er ikke særlig praksisnær. Og mange af vores lærlinger de har det bedst med at lære med noget, der er praksisnær. Vi finder faktisk ud af det mange gange på erhvervsuddannelserne, at der får de en forsøg, der får de en smag for matematikken, for eksempel. De får noget praksis på. Der kan vi godt ønske os, at nogle af de elever, som måske ikke vil vælge AUX, at det havde en mere fleksibel form for et adgangskursus efterfølgende. Der vil i hvert fald støtte hen imod en mur sådan en systemmæssigt, ved at vi faktisk har på et sætsæt, kunne man gøre et eller andet, fordi elever rent faktisk udvikler sig i løbet af uddannelsen, det er rigtig god tematik, og får en rigtig god karakter, at det er måske kunne gå i gang med at læse adgangskursus om aftenen det sidste år. Der er en lille sådan systemmæssig forventning, men det er ikke lade sig gøre. Fordi man må ikke være indskrevet i to uddannelsessystemer på én gang. Det er sådan nogle ting, vi løser ud af vejen. Så alle de der praktiske ting, det er simpelthen nødt til at kigge på, så vi får alle det med. Tak, Tom. Ja. Nu vil jeg gerne advare mod at tro, at lave karakterer, så den betyder, at folk er dygtigere end dem med høje karakterer. Det er altså ikke andet, som vi får os på noget. Men jeg vil give dig ret i, at det er jo ikke nødvendigvis, altså med det, der har de højeste karakterer, også er dygtige ledere eller andet. Jeg vil bare gerne sige, at den folkeskolereform, der har været rigtig bred opbakning til hende, giver folkeskolen mulighed for først at lave læringsanalyse. Hvordan er det, drenge og piger lærer bedst? Planlægge undervisningen bagefter. Inddrage foreninger, virksomheder, interessenter og andet i den lange skole. Men jeg vil også gerne sige, at vi lever i et samfund, hvor det bliver mere og mere populært at være på rom, for ikke at kunne noget. Altså tænd for Ekstrabladet eller gå ind på TV3 om aftenen, ikke? Altså jeg synes, det er vigtigt, at vi hylder dem, der er dygtige. Også dem, der er lidt lørdet. Det er vigtigt, at vi hylder folk, der engagerer sig og går så dybt ned i detaljen, at de investerer i høje knasser. Det betyder ikke, at vi skal huske alt det andet. Jeg synes, at det også er det sidste problem. Ja, det er det. Det er det. Der er et spørgsmål her, der går på, hvis det er således, at der sker et uheld under opsendelsen, er der så tænkt alternativt? Det er så præcis, hvad man skal gøre, hvis det er således, at der er et eller andet, der arter sig anderledes end der står i drejebogen. Altså hvis vi taler specifikt om opsendelsen, så er, kan man sige, op,
opsendelsen den er så kraftig, og accelerationen så stor, og tingene sker så hurtigt, fordi det er jo en form for kontrolleret eksplosion, der sker, når man bliver sendt op med en raket, at vi som astronauter har ikke mulighed for at reagere eller at gøre noget, der er hurtigt nok. Så der har vi en automatik, der tager over. Og alle de kapsler, vi har haft, bemandede kapsler, der har siddet på toppen af en raket, de har haft et lille tårn på toppen, som er en mindre raket, som sørger for at hive kapslen med astronauterne væk, hvis der skulle ske en eksplosion. Og det er noget, som jeg har set virke før. Sovjetunionen, jeg tror, der var i midten af 80'erne, der havde de en brand, der opstod på startrampen, mens kosmonauterne sad ombord i Sovjetkapslen. Og der sørgede den her lille raket på toppen af kapslen for at redde kosmonauternes liv. Det var så en af problemerne med den amerikanske rumfærge, fordi den sad på siden den her store brændstoftank, så var der ikke mulighed for at have sådan et tårn, der kunne redde og hive den væk fra en eksplosion, som amerikanerne eller NASA så oplevede i 86 med Challenger-eksplosion. Andreas, du har selv fortalt, at I bor jo i Køln af naturlige grunde, som ESA-astronaut, og der bor du med de ægtefælle Cecilia og lille Emily på 2 år, måske snart 3. Og så er det en, der spørger, hvordan er det for en at være familiefar og så far rundt deroppe i rummet? Altså, for det er jo ikke bare, man skal far rundt, for du har også i flere interviews fortalt, at du er jo væk hjemmefra i lange perioder. Jamen det er jeg helt sikkert, fordi størstedelen af træningen, som er så meget foregår enten hos NASA i Amerika eller i Rusland. Altså jeg rejser rigtig meget, men det er jo ikke anderledes end så mange andre jobs. Altså hvis du er i militæret, ikke, og bliver sendt til Mellemøsten, så oplever du det samme. Eller hvis du arbejder ombord på et skib og sejler meget, så rejser man jo også. Altså der er der selvfølgelig udfordringer ved det, men det er heller ikke udfordringer, der ikke er uafhængige. Hvis du så læste din kone, så må du svare på sådan noget. Ej, så godt hun kunne, så jeg var lidt mere hjemme, det tror jeg. Det er nok ikke noget at sige til det. Når du er ude, så begyndte jeg meget sammen med blandt andet russere. Hvad er det samarbejde med russere, så det også kunne være svært at måske kommunikere med? Jamen altså, vi har et rigtig godt samarbejde, altså alle lande, der deltager i rumstationsprojektet. Altså det er Amerika, Rusland, Japan, Canada og så sige, de 22 europæiske medlemslande, der er i ESA. Så det er et meget, meget bredt samarbejde, og det er også det, som gør det interessant, fordi selvfølgelig alle kommer med ikke alene sprog, men også deres egen kultur. Der er selvfølgelig, vi arbejder på lidt anderledes måde, men det er det, der også gør det spændende. Du har fortalt de andre lejligheder, at du har brugt rigtig meget tid på at være russisk. Ja, det har jeg. Kan du flyde med russisk i dag? Nej, det gør jeg ikke. Det tror jeg heller ikke, jeg nogensinde kommer til. Altså, det bliver sådan noget, som jeg skal bruge resten af mit liv på. Jeg er mere til matematik og fysik, end jeg er til sprog. Så det har helt sikkert været en af de store udfordringer. Men det er en vigtig del af det at være astronaut i dag. Netop fordi Rusland er en stor partner. Og det er kun med den russiske Soyuz-raket, at vi kan blive sendt op og komme ned med igen. Så alt kommunikation under opsendelsen af landet foregår. Hele kontrolpanelet, alle knapperne, vores tjekkelister og manualer, det er også på russisk, så det er ikke noget, man kommer udenom i dag som astronaut. Så bare lige at se i skolen, så er det ret væsentligt, man lærer i hvert fald det mest fundamentale. Det er helt sikkert, helt sikkert. Og så er jeg også den lidt skæve situation, at hvis samtalen handler om raketteknologi og sådan noget, så kan jeg sagtens tale med, men hvis det handler om, hvad jeg lavede i sidste weekend, så har det lidt svært. Andreas, vil du godt slutte af i dag med at sige tak for i dag, og jeg tror, at Danmark har virkelig en stor fremtid som rumfartsnation. På russisk. På russisk, ja. Yeah. Hvad skal jeg sige? Spasibo. Ja, du må jo stå af Dani, unasjest. Unasjest. Unasjest.
Fuldstændig korrekt. Vi vil gerne have en gerne at tænke. Og også tak til Lise B. Vi har snart, at jeg blev lagt til at tænke, at vi har brugt nødskovet langt i dag. Klokken er 17. Tak fordi I kom. Fortsat en god dag.